Den 14. august 2006 fik Ellen konstateret en tumor i hjernen. Ellen var kun 12 år. Ved en operation fik Ellen en hjerneblødning og blev til dels lammet i højre side af kroppen. Siden den dag har familie Laursens hverdag været svingende, og der har været mange forandringer i familiens liv siden. Så var vi født en sund og rask pige den 4. maj 1994. Og så voksede hun op ligesom alle andre børn. Hun var faktisk rigtig dygtig og i skolen, og hun spillede håndbold og var rigtig dygtig til bordtennis. Ja. Og fodbold. Fodbold, ja. Hun faktisk i det hele taget være god til det der. Altså hvis vi sådan i dag tænker tilbage, så var der jo nok tegn det sidste hele året der. Det kan være nogle forstyrrelser i hjernen, som man ikke selv kan sætte ord på. Altså hun har følt, at der har været noget galt, men har ikke kunne fortælle, hvad det var. Men hun har ikke sådan været besvimet eller kastet op eller kvalme eller noget i den stil, som en tumor i hjernen samtidig giver af symptomer. Ellen fik det her konstateret den 14. august sidste år. Og det var en tirsdag. Og hun havde ugen før, om onsdagen været til fodbold. Nej, vi havde været på sommerferie. Ja, det var det. Den sidste uge af skolernes sommerferie havde vi været nede i Østerhurup, og da vi kommer hjem, så falder Ellen op ad trappen. Og det er op ad trappen, ikke mere end vi puster på det, og så er der ikke mere. Men i løbet af den uge, der så går der får hun et mærke af trappen, som man ligesom kan se på armen, og så begynder hun ikke at ville bruge sin højre arm. Og jeg er lægesekretær på et sygehus, hvor jeg skriver om den slags ting, hvordan man laver fingre, næse, forsøg, næse og pande og sådan. Og alt sådan noget, det kunne hun, og vi rykkede og trak lidt i knogler og sådan noget. Vi kunne ikke mærke noget. Fredag aften, der ville hun ikke bruge sin arm. Og hvis vi bad hende om det, så brugte hun den. Jeg tog til egen læge med Ellen mandag morgen hernede i Hobro. Og hun undersøgte Ellen og kiggede på hende og lavede de samme tests, som Sanne siger. Ja, med næsetest og sådan noget. Da vi var færdige med det, så siger vores egen læge, at hun vil henvise hende til Aalborg Sygehus, til børneafdelingen deroppe, for at få en nærmere undersøgelse. Og allerede samme aften, så ringede de og spurgte, om vi kunne komme næste dag om tirsdagen, som var den første skole der. Og det kunne vi godt, så vi kørte derop. Om aftenen, så spurgte han mig, ham der ringede fra børneafdelingen, han spurgte simpelthen, om jeg var nervøs for hende, og så sagde jeg, det var jeg meget bekymret for, jeg synes, hun var anderledes. Og så kom vi så derop tirsdag morgen, og de lavede de samme undersøgelser, neurologiske undersøgelser på hende, og fordi vi var bange for, at hun var faldet op ad trappen, og hun måske havde slået sit hoved for en lille hjerneblødning. At det var det, vi ligesom havde som det værste af frygt. Og så scannede de hende om eftermiddagen og kom så ud og fortalte, at hun havde en hjernetumor. Og den sad så langt inde i hjernen, at den ikke kan fjernes. Den sidder så godt beskyttet af alle de nervetråde, der er inde i hjernen, at man simpelthen ikke kan komme ind til den. Og så skulle de, for at finde ud af, hvilken slags tumor det var, så skulle man tage en biopsi, altså en prøve af hjernen. Og det gjorde de om fredagen. Ja, tumor selvfølgelig. Og det gjorde de om fredagen. Og da de så gør det, og vi sidder og venter på dem, hun skal MR-scanne både før og efter de tager den prøve, det tager bare så lang tid. Ufattelig lang tid, vi kan slet ikke forstå det, og sygeplejersken er med. Hun er simpelthen nødt til at ringe og spørge, hvorfor hun ikke kommer ud. Og det viser sig så, at hun har fået en hjerneblødning samtidig med. Og det skulle vi så se, hvordan det gik, inden vi ligesom kunne få lov at komme ind til det. Så stopper de med det samme operationen. Og det forklarer de os, og så forklarer de os også, at vi faktisk er i den situation, at hvis Ellen ikke rejser sig op i sengen, hun kommer op fra operationen med slanger i halsen og egentlig i en respirator. Jo, hun er i en respirator. Altså som trækker vejret for hende, men det er mere sikkerhedsmæssige grunde, man gør det. Men der siger han til os, at hvis ikke hun rejser sig op i sengen inden for den næste time,
så er det ikke sikkert, at vi fik lov at beholde hende. Og der var vi sådan noget ude at køre, men Ellen er en sej og en stærk pige. Hun var rigtig viljefast. Hun vidste, hvad hun ville, så hun begyndte at rejse sig op i sengen og ville trække slangerne ud i munden, fordi hun synes, det var træls at have slangerne ind i munden. Og så gik det fremad. Og så var hun op og lammet der i højre side, og så er hun gået til genoptræning siden. Hun er indlagt i Hammel i 14 dage, eller i 13 uger til genoptræning dernede på deres nervecenter. Det er et meget fast program, de har hver dag, hvor man sådan, hver morgen bliver der skrevet på en tavle, hvad hun skal lave hele dagen. Der skal starte med at i bade, og så er der nogen, der synes, at hun skal i bade en time. Men Ellen skulle jo sådan lige starte med at lære at tage låget af shampooflasken alene og tage tøj af og på, for det er ikke nemt, når man mangler den ene arm. Så skal man altså lige lære nogle ting forfra. Og en del af deres træning i Hammel går på at lave helt almindelige dagligdags ting. Så dagen er sådan meget delt ind i timer, plus at der mange af dem, der er dernede, og Ellen var helt absolut i den gode gruppe. Der var nogen, der var meget dårligere end Ellen, men det ændrede ikke ved, at Ellen har også brug for at have hvilen. En del af dagen er også sat ind helt firkantet til, at fra klokken 12 til 1 var der hvile. Og det skal man overholde. Ellen har 2 store brødre, og de skulle begge 2 have beskeden selvfølgelig. Hørte vi op på efterskolen og fortalte Martin der. Det er selvfølgelig meget, meget hårdt for Martin også. Men skolen havde meget forståelse for det, så vi tog Martin med ned på hospitalet. Og om dagen var vi sammen og havde nogle dage, hvor vi sådan hjalp hinanden og snakkede med hinanden, og der kom nogen og besøgte Ellen og sådan noget, så det var rigtig dejligt, at vi havde de her dage sammen. Ellen fik lavet en speciel maske, som var formet efter hendes hoved. Den skulle bruges til strålebehandling af tumoren. Strålebehandlingen skulle gennemføres hver dag i 6 uger, og der var altid 2 faste sygeplejersker med Ellen inden til behandlingen. Det bruger den til at stråle mig. Det her krydser, der er her. Den sorte plet er Ellens tumor i hjernen. Hun blev strålet 4 steder af en strålekanon, og som det ses på tegningen, strålede de 25% hver sted, så tumoren blev ramt 100% i midten. Hvordan var det at have den maske på? Træls. Det var træls. Man kan jo knap nok trække vejret. Onsdag den 12. i 9. var Ellen oppe på Aalborg sygehus for at få svar på en MR-scanning. Samtidig skulle hun lave nogle øvelser, så lægen kunne vurdere, om det stadig går i den rigtige retning, og om Ellen vokser normalt, eller om hun skal have hormoner resten af livet. En af Ellens første undersøgelser efter hjerneblødningen viste, at Ellen var gået 3 år tilbage rent mentalt. Men de nye undersøgelser på Aalborg sygehus viser, at det går fremad med Ellen, både med tumoren, men også med Ellens mentale helbred. Foreløbig vokser og udvikler hun sig, som en pige skal i hendes alder. Hun har gjort store fremskridt og er altså rent mentalt nu tilbage som en 13-årig pige. Det går jo fremad hele tiden, synes vi. Det er... Før hun var meget skadet lige efter hjerneblødningen, så kan hun i dag nu næsten alting selv. Ellen går i skole nu igen, og er i skole stort set hver eneste dag fra 8 til 2. Så det er stort set en normal skoledag for hende. Det er ikke en helt normal klasse, fordi der er for meget larm i sådan en klasse, men
det går godt. Hvert år får ca. 1000 danskere konstateret en svulst i hjernen. 150 af dem er børn. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowd.